Hej alle sammen, jeg hedder Sebastian, og jeg kommer fra Dragør, i 14 år, og jeg skal danse. Og jeg håber, at I og dommerne også vil vide, at jeg skal danse, så det skal nok blive godt. Mine damer og herrer, nu kæmpe stor hånd til Sebastian! Jeg kan godt forstå, at jeg er lidt konfustet. Hvis det er nogen, tror jeg, det var også hårdt at stå helt stille nede bag. Men jeg skal love for, at den lige fik en over Michael Jackson-hatten. Hvorfor lige Michael Jackson? Michael Jackson, han er jo mit store idol, og jeg elsker hans numre, og jeg er kæmpe stor fan af ham, og det var sådan noget død nu. Ja. Prøv lige at slutte. Helt top. Det er sikkert. Men ved du hvad? Så er det godt, vi har en, der kan tage over, jo. Det var Sebastian, mine damer og herrer.